Sådan her lyder det, når 300 deltagere netværker på kommando til konferencen Digital Markedsføring. Men oplægsholdere og arrangører tyvstartede faktisk allerede aftenen før på Hotel Schaumburg i Holstebro, og især en af dem var kommet langvejs fra, meget langvejs fra. Jeg har fløjet fra Florida alene for at være med i morgen, hvor arrangementet starter, og onsdag morgen kl. 5:30, så tager jeg herfra igen og flyver hjem til Florida. Thomas Rosenstand er specialist i søgemaskineoptimering og har siden 2009 boet og arbejdet i USA. Han mener, at digital markedsføring, til forskel fra de fleste andre konferencer, er meget konkret og fyldt med håndgribelige eksempler. Min oplevelse af indlæggene, både de gange, jeg har været med tidligere og også i år, det er i høj grad, at det er meget mere pragmatisk, det er meget mere virkeligt. Det er ægte ting, som faktisk kan dokumenteres, og som deltagerne kan gå direkte hjem og putte ind i deres online tilstedeværelse. Derfor giver Rosenstand og de andre oplægsholdere også tips og gode råd i en række videoer, som bliver online i december 2011. Uanset hvilken kanal dine besøgende kommer fra, så bliver de til betalende kunder på din landing page. Dagens avancerede analytics tips skal handle om sporing af 404 sider. Så sæt dig ned og tyk dit mobilsite igennem. Hvis jeg delte det her på min væg, ville jeg så forvente, at der var nogen som helst af mine venner, der likede eller kommenterede på det. Og så har jeg jo næsten gjort mig selv arbejdsløs, for det er sådan, du får rigtig gode placeringer på Google. Hvor mange af jer skal jeg lige spørge om allerførst har et nyhedsbrev? Yes. Flertallet kan vi blive enige om. Christina Klitsgaard er journalist og tekstforfatter og har udgivet en e-bog om kunsten at skrive nyhedsmail. Til forskel fra Thomas Rosenstand er hun oplægsholder på digital markedsføring for første gang. Helt konkret håber jeg på, at jeg kan gå ind og inspirere en masse virksomheder og selvstændige lige om lidt, som skal ind og høre om mailmarkedsføring. Og jeg håber på, at jeg kan give dem nogle konkrete tips og strategier med hjem, som de kan implementere med det samme. Ja, du hedder hvad? Karina. Det kan godt være, at jeg har 3.000 eller 4.000 eller 50.000 mennesker på min mail. Men hvis jeg forestiller mig, at lige nu sidder jeg kun og skriver til Karina, så bliver det meget nemmere at vælge mine ord, det bliver meget nemmere at vinkle mine historier. Og det bliver meget nemmere at finde ud af, hvordan jeg får dig til at gøre det, jeg gerne vil have dig til at gøre. Man får mulighed for sådan en dag her at dykke ned. Man har godt nok kun små glimt til at gøre det og dykke ned i noget, som er rigtig spændende, men som forhåbentlig kan tænde en, så når man kommer hjem, at man kan folde det her ud og lære endnu mere om det. Giver det mening? Ja. Og så betyder det jo selvfølgelig, at der er en masse mennesker, som mødes fra alle mulige hjørner af landet, og endda en også, som kommer fra den anden side af verden, som kan være sammen om det her i dag, og det synes jeg, der er rigtig inspirerende og spændende. Når jeg snakker med kunder, så får jeg altid en liste fra dem med, hvad er det for noget, I ønsker. Så tjekker jeg for eksempel de her 10 søgeord, og i næsten alle tilfælde, så viser det sig, at 2, 3 eller nogle gange 4 af søgeordene findes overhovedet ikke på kundens hjemmeside. Punktum. Det jeg kører på er jo ikke den dybere teknik, det er mere at egentlig holde folk fast i det basale, fordi det er tit det, der glemmes, når man beskæftiger sig med online markedsføring. Man bliver meget teknologibegejstret ofte, og man bliver meget fokuseret på nye muligheder. Men her kan I på et øjeblik se, om Google har fundet nogle problemer på jeres site. Vi fik en hel del ud af det, og det viste sig, at vi begik en masse fejl, og vi gjorde også nogle gode ting. Blandt andet så har vi fundet ud af, at vi bliver simpelthen nødt til at have lavet en mobil version af vores website hurtigst muligt. Så har vi fået sådan et lille bitte trick med, at vi skal gå op og fjerne vores navn i vores title på hjemmesiden. Og der var flere sådan konkrete ting, som vi kunne direkte hjem og bruge. Fundamentet er i orden. Altså det er sgu kernen, der kommer her. Både gæster og talere. Og det er godt som en modvægt mod, skal vi sige det mere fluffy, man oplever på nogle andre konferencer.